Efter vores lille ekskursion til motocrossverdenen er kongeklassen endelig tilbage. Og MotoGP 20 byder på flere overraskelser, end jeg havde regnet med. While the riders complete their victory lap, let's take a look at the final ranking of the Moto3 race. Blandt andet kører karrieredelen videre som en fusion af det at være holdchef og have sin egen karriere som rytter. Og det kan jeg meget godt lide. Men det er ikke alle dele af spillet, der er lige gode, og der er også nogle dele af spillet, der er direkte elendige. Rent styringsmæssigt og hvordan det føles at køre, så er MotoGP 20 det bedste og sjoveste MotoGP, jeg nogensinde har spillet. Og det føles bare super godt at smide sig ind i svingene, og man har en god fornemmelse for fart, vinkler og vægtfordeling, og det hele føles bare som en stor velsmurt maskine. Karrieredelen har en meget interessant opbygning, da der konstant er udvikling i det hold, man har omkring sig, og selv i træningsstationerne er der små belønninger at hente. Men udover det, så er indholdet i spillet minimalt, og det gælder alt fra game modes til jubelscener. Det er rimelig beskedent, hvad man får tilbudt visuelt, og udover karrieredelen er de andre game modes blevet beskåret kraftigt, og det er virkelig en skam. Historic Mode har et meget lille udvalg af challenges, hvor man kan unlocke historiske rytter og hold, men der er ikke meget mere at hente i den del af spillet. Og online-oplevelsen er ligeledes ekstremt flad. Man kan udelukkende lave eller joine lobbyer, men der er hverken leaderboards, challenges eller point, man kan samle. Det kører til gengæld upåklageligt, når man er online. Når man starter spillet, kan man vælge mellem to forskellige versioner, som spillet kan køre i. Enten med optimeret framerate eller grafik. Og jeg hader den her skærm. Kan det virkelig passe, at man i 2020 på en PlayStation 4 Pro ikke kan have begge dele? Nå, men det kan også være lige meget. Jeg gik med høj framerate, for det er ligesom nemt at se, om den er i orden eller ej. Og inden jeg kommer med min dom, så får I lige selv lov til at danne jer et billede af, hvordan spillet kører på en PS4 Pro. Jeg er den eneste, der har lidt på fornemmelsen, at det ikke kører helt flydende. Måske kører det bedre, når vi skifter over til god grafik. Nej. Nej. Nej, det gør det ikke. Det skal dog lige siges, at spillet på PC og Xbox ikke skulle have disse ekstreme vanskeligheder, og at min vurdering er baseret på spillets PS4-version. Og den version er fuldstændig ødelagt, og på ingen måde nogen penge værd i sin nuværende tilstand. Hvis der nu var nogle små problemer umiddelbart efter release, så lad gå. Men de billeder, I ser, er optaget 6 uger efter spillet udkom, og jeg tror ikke, at det er til at redde. På PlayStation er spillet en stor teknisk katastrofe. Spillet hakker af helvedes til, når der er mange motorcykler på skærmen, og nogle baner, som f.eks. Circuit de Americas, har voldsomt store pop-ups, som er svære at ignorere. Specielt den del, som for mig er den vigtigste, nemlig Grand Prix'erne i karrieredelen, er til tider fuldstændig uspillelige. Og performancemæssigt er MotoGP 20 et af de aller værste spil, jeg nogensinde har spillet på en PlayStation 4. I forhold til spillets omfang, så synes jeg ikke, at spillet er pengene værd. Og på PS4 er det en ren katastrofe. Det er simpelthen ikke til at forstå, at frameraten kan være så elendig. Sikke en flok amatører.